vi har så konjunktioner. Vi har en her sætning, som vi skal analysere. Rasmus spiser et ostemad og synes, at den smager godt. Så siger vi, at vi skal finde udsluttet sætningen. Det spiser. Det ved I, fordi jeg siger jeg foran, og der er sådan, jeg spiser, og det lyder godt. Så det finder man ud på den måde. Det skal være grundlaget i den sætning, og det er så Rasmus, fordi at man kan sige, hvem spiser, og det er Rasmus. Så P, en her, det er vores pronomen i sætningen, og så har vi ostemaden som er genstanden. Og det skal vi så lave med trekant. Og Så har vi og, som er en konjunktion, og en konjunktion er også kaldt et bindord, og det er ord, der gør det muligt at binde sætninger og afsnit sammen i én tekst. Og det gør så teksten mere fleksibel og nuanceret, og det gør den meget flydende, og det gør det nemmere for dig at formulere sig. Og ja, og så gør det også mere logisk og tiltalende at læse den. hvis I igen, synes, det er vores verbum, og så har vi k her for at, det er vores konjunktion igen, og det er jo, vi skal bruge at for at få sætningen til at give mening. Og så den, det er pronomen, og smager, det er et verbum, og så godt, det er et adjektiv. Og det er sådan, vi har valgt at analysere vores sætning. Ja, det er godt.